Så det, som vi skal til at vise nu, er noget af det, som jeg elsker at lave på en badmintonbane. Nemlig finter. Men det, man altid skal huske med finter, det er, at en finter er ikke noget, man laver hele tiden i løbet af en kamp. Det er noget, man laver 1 til 2 gange i løbet af en hel kamp. Og det er det, der gør, at det er et specielt slag. Det er det, der gør, at modstanderen hopper på den og løber i den gale retning. Det slag, som jeg skal vise nu, er måske et slag, som mange af jer har set. Og et slag, som jeg virkelig elsker at lave. Det foregår på den måde, at vi er i den baghåndshjørne ved nettet. Der kommer en bold, det kan være et drop fra baglinjen fra modstanderen, som kommer til at ligge her omkring. Det, som vi skal vise her, modstanderen, det er, at vi laver et kort krydsdrop, for derefter at køre den lang, sådan at bolden ligger på baglinjen, i stedet for det korte kryds. Det, der er vigtigt, og det, der er hele kunsten i at lave en finte, det er, at man tør at holde catcheren. Det vil sige, vente med at bevæge catcheren til aller sidste øjeblik. Sådan som når bolden kommer her, er i den her position, så laver vi et lille vip med catcheren. Det vil sige et lille vip med håndledet, og det skal være på den her side af bolden. Ikke herover, men på den her side. Er man på den her side for at lave det lille vip, så kører man catcheren tilbage og vipper den lang. Så har man fået vist modstanderen, at man laver et kort kryds, for derefter at smide den lang. Når man øver det, så skal man vente så lang tid som muligt. Det er svært, og det vil I opleve, når I kommer til at gøre det. Jeg prøver at lave den her, så prøver I at se. Som I kan se, så går det rigtig hurtigt, og det kræver, at man virkelig har hurtige reaktioner i catcherføringen. Men det kan godt lade sig gøre. Det tager lang tid. Det kræver masser af træning. Men kan man først lave det, så er det en vidunderlig følelse, når det lykkes på banen. Held og lykke med det.